Hvad så sammen? Velkommen til den her video. Lige nu skulle den video, der skulle have været uploadet nu, skulle have været en fodboldvideo med bassen, men den er fucket lidt op, så det bliver først på et andet tidspunkt. Den kommer op på et andet tidspunkt, ellers så tager vi dem op på et andet tidspunkt. Men i dag, der bliver det nogle lette tricks, jeg vil vise jer. Jeg ved ikke, hvor mange det bliver. Det bliver så mange, jeg kan. Så mange hurtige tricks, jeg kan, og jeg har øvet dem sådan nogenlunde. Så jeg håber sådan 3 af dem i hvert fald kommer til at virke godt. Og bare sådan nogle, det her det er ikke nogle tricks, som man skal sådan gå rundt og vise til mange. Eller jo, du kan imponere dine venner, hvis du lige har lyst til at lave noget sjov med dem. Så ja, det er bare det. Jeg synes bare, vi skal komme i gang med den allerførste. Så ja, jeg synes bare, vi skal springe ind til den. Den første, det er, fordi... Ja, den første, det er, at du kan have gået hen til din ven eller andet, og så spørge, kan du knække din finger eller andet, for den til at sige knæk? Og så siger ja, eller andet, så får den til at knække eller andet. Og så vil du vide, hvad jeg ikke kan knække. Så finder du på et eller andet, for eksempel din arm, eller det et eller andet. Jeg vil lige knække mit hoved. Fuck, det gør næste. Fordi... det skal jeg så aldrig gøre derhjemme. Det var bare sjovt. Jeg har selvfølgelig pasta eller et eller andet sådan noget, der kan knække rigtig godt. Det skal bare være direkte fra posen. Så kan du bare lige gøre sådan, jeg er lidt ulækkert tyk på mig. Så kan du bare gå over til din ven og bare lige knække et eller andet. Du kan også sådan stå på et bord sådan, med din arm sådan, og så lige, eller et eller andet, eller din fod, eller et eller andet, du kan lige gøre sådan. Men ja. Et eller andet. Ja. Der er mega mange ting at gøre det med, og nu har jeg smagt det hele åbenbart. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg synes, vi skal springe ind til den næste ting af alle de her ting, jeg kommer til at finde på. Jeg er rigtig dårlig til at sige alle de her ting, men jeg springer ind til næste ting. I kan se, at jeg har sådan en her lille tændstiks-ting her. Det kan vi bare smide væk. Den har ikke længere. Vent. Men I hørte jo ikke noget. Der er ingen lyd. Ingen lyd som helst. For jeg kan få det tilbage igen. Jeg kan også bare smide den væk igen. Se, jeg har den ikke med. Selvfølgelig har den her. Jeg kan bare få den tilbage igen. Det er let nok at lave det her trick. Det er rimelig sjovt at lave, fordi at du har taget den her ting, og så har du taget tape rundt om. Så du kan bare lige slå sådan her. Husk, skjul tapen, ellers er der ikke noget sådan fedt i det, for vi skal lige se, at den er sat fast til et eller andet. Men så husk at stå sådan her, og så den her tændstik, den vil jeg smide væk, uden at den laver nogen lyd. Sådan der. Og så husk ikke at vise hånden eller sådan noget. Så den væk. Den er fuldstændig væk. Så skulle du lige gå sådan. Så er den tilbage igen. Og et eller andet. Men det er i hvert fald et rimelig sjovt trick, det der. I kan bruge den på jeres venner, eller et eller andet, og de tænker sådan, what? Jeg har allerede prøvet det med nogle af mine venner. Min mor i hvert fald. Og det er pisse sjovt at finde på sådan nogle her ting, og lave og prøve. Det kan godt være, at alle ikke med sådan lykkes, men det er jo lige meget bare, man prøver at øve sig. Jeg øver mig stadig på mange af de der korttrik, men jeg har ikke øvet mig fuldt ud, fordi det tager noget tid. Ja. Men ja, det var nummer 2. Nummer 3 her. Hvis jeg kommer til at faile den, eller det bliver lidt, jeg sætter lige hurtigt så tidligt ned, fordi at, ja, det skal en papirskugle her. Finder med papirskugle. Det lægger vi ind i hånden. Her. Så gør vi sådan her, vi har en blyant. Vi gør sådan her. 1, 2, 3. What? 5. Nå ja. Ja, jeg har den jo. Det her. Men ja, så synes jeg, vi skal komme videre. 1, 2, 3. Den er væk. Fuldstændig væk. Og blyanten er her selvfølgelig. Det her træk, der skal man lige. Der skal I nemlig bruge en kugle papir og en blyant. Det I gør, det er, at I har papiret, I viser papiret her, eller kuglen propper den ind her, så man ikke kan se den. Her, så er det blyanten. Det du gør, det er, at du skal have den samme rytme, eller sådan samme hastighed, når du gør sådan her. Sådan her. Du skal have den her om bagved. 1, 2, og den sidste, så lige du siger 3, sætter du blyanten herop. Det her.
bag øret. Og så gør du bare sådan 3. Og så fanden blev den af. Og så kigger de op her ved blyanten, og imens at de har fokus heroppe, så tager du bare papir og putter ned i lommen eller baglommen eller andet. Og så har du stadig hånden fremme. Nå, den er her, ja. Så har du ikke noget i din hånd. Se. Så går du sådan 1, 2, 3. Og så læg noget i. Så kan du også snyde dine venner, hvis du øver dig nok på det, og du er god nok til det, og du kan få dem til et eller andet. Så har jeg i hvert fald lært den. Det var i hvert fald det trick. Nu vil jeg alt for den her lille tryllevideo. Husk at like, hvis du synes, det var ok, og du vil se mere sådan noget her. Subscribe, hvis du er ny og vil hjælpe mig op på de 70 subs, og du føler, at det her er noget for dig, og alt det der. Og så kommenter, hvis der er et eller andet, I gerne vil have. Der er mange. Der er faktisk en person, der har kommenteret rimelig meget om noget nyt tryl, og det skal jeg nok begynde på. Men ellers så ses vi bare i næste video. Det bliver nok i morgen. Hej hej.